I dag så skal vi lære de her studenter noget. For 5. gang prøver vi. Det er hele din skyld. Vi skal have test i dag. Yay! Det her, det er testen. I må ikke blinke på testen. I må ikke trække vejret. Begynd. Er I færdige nu? Hende her, hun er smart, men ham er han dum. Nå, nu ringer jeg til din mor. Ja, det er Carlsen. Du skal bare give ham en ordentlig lektion derhjemme. Man gider ikke at lære noget. Hej, din datter har fået 12. Det var det. Farvel. Jeg gider ikke klassen mere.